Her der er en fjernbetjeningsmodtager med 12 kanaler på. Den fås med den her fjernbetjening, som man kan se her med alle 12 knapper på. Man kan også bare få en 4-knap som denne her. Hvis man tager den 4-knap, så vil den bare kunne aktivere relæ 1, 2, 4 og 8. Men ellers samme funktionalitet på de indkodede funktioner. Det er sådan så, at standard, så står den til at være impuls. Det vil sige, når man trykker en gang på den her, det er indkodning, og så trykker på en af knapperne på fjernbetjeningen, altså knap nummer 1, det betyder nemlig funktion nummer 1, så kan man se her, at udgangene, de kører kun så længe, at jeg holder knappen nede. Hvis jeg trykker en gang her igen for at indlæse den på ny, og så trykker på funktion nummer 2, altså knap nummer 2, blinker her for at vise, at den har modtaget den, så se hvad der sker nu. Så kører det pludselig on-off, og så hele vejen ned igennem. Og så er der en funktion mere, der hedder 3. Jeg kan prøve igen. Så der tager jeg funktion nummer 3. Så det er faktisk også on-off det her, men hvis jeg trykker på 1'eren, så aktiverer 1'eren, som man kan se her. Hvis jeg trykker på 4'eren, så hopper den over på 4'eren. 8'eren. Så hver gang du trykker den, så vil den vedblive med at være på den kanal, man nu har trykket på. Og den resetter så den kanal, man lige har været nede på. Så sidste funktion. Lad os prøve en gang. Knap nummer 4. Og det er så sådan, at de første 6 relæer, de kører impuls. Og så de efterfølgende 6 relæer kører on-off. Så man kan se her, kan jeg nu tænde alle sammen. Det er funktionen. Du har mulighed for at selvfølgelig trække antennen ud her, så man kan se, så man får en god rækkevidde på den. Man kan sætte en repeater på, så man kan yderligere forlænge rækkevidden. Og man kan også via de her standardantenner gå ind og montere dem på de 2 klemmer hernede, ground og antenner, for at øge rækkevidden på modtageren en smule. Men selvfølgelig langt den bedste effekt fås ved hjælp af en repeater.